Hej! Mitch! Link ned i beskrivelsen. Du nok kan se på titlen, med mindre du er ordblind, så skal vi lave en rigtig lækker, fræk lille vid i dag. Vi skal nemlig lave lever af færdigretter i 4 tørre tams. Klokken nu er lige ved at være 8. Jeg skal have min morgenmad. Normalt så please spiser ikke sådan en rigtig morgenmad. Og det skal være en færdigret, så den skal kunne laves i microwave. Microwave. Fordi alt det mad, jeg skal spise i dag, det skal selvfølgelig være en færdigret. Det skal være muligt at kunne lave i en mikroovn. Inden vi begynder videoen, så vil jeg gerne lige have, at du går derned, trykker like, går ned og skriver en kommentar med, hvad jeg kan lave i min næste video. Når videoen her er færdig, så kan du lige gå ind og købe noget af det her lækre merch her. Drengerøv står sammen. Kan I se det? Det tror jeg godt, I kan. Der er koronarødder der her, nu skal den her i. Nå, jeg har snydt lidt på forhånd. Jeg har været ude og købe morgenmad, fordi jeg gad simpelthen ikke til at løbe ned og handle her klokken lort om morgenen. Pancakes, der kan laves i mikroovnen, så hun færdiglader nogen. Jeg kan da ikke bare pancakes. Prøv at se alle de lækre frugter der, sådan noget. Put noget ind i pancakes, sådan noget. Brænde kærlighed, det er min livret. Så det vi skal lave nu, det er en god blanding af de her to ting. Jeg starter først lige med at varme den brændende kærlighed. 9 minutter. Får den lige lov til at stå den og lige få noget, hvad her, det er noget kraftværk ind i sig. Det her, det er fandme ikke med gourmet, mand. På højde, mand. Der står en kok og lavet det her. Det er fandme, det bliver et finere, det gør det fandme. Så for satan, så. Og for helvede, det varme. Så har vi fyldet her til vores morgenmad. Det gode gang brændende kærlighed. Lægger vi lige herover. Så skal vi egentlig bare lige lave noget pandekage. Det er bare 1-2 minutter per pandekage. Drenge, røv! Drenge! Det virker lidt åndssvagt, det her pandekærværk, fordi de skal i hvert fald have minimum 1 minut i mikroovnen. Og jeg tænker bare, hvis jeg står og laver pandekær her, ja, jeg skal blande dejen op og sådan noget, men skal de kun have 1 minut på panden op, eller sådan noget? Det er måske lige lovligt. Færdig lavet pandekær, det er måske lige lidt færdigt der. Nu er de ved at være færdige her, jeg har lavet cirka halvdelen, og så skal vi gumle dem. Så er der morgenmad, der er. Træsko, gå nu ned for helvede, mand. Nu det her, det er nok sådan en dessertpandekær, så det er spændende at se, hvordan det smager med brændende kærlighed ovenpå. Det her, det er jo måske lidt af en kaloriebombe, men det er fandme ikke en drengebrødsret, det må jeg sige. Det er ligesom en dansk tortilla eller sådan noget. En dansk durum. Altså det her, det synes jeg simpelthen, jeg har aldrig set det før. Og jeg tænkte, kan man leve? Kan man bare leve ulukkende af færdigretter? Det kan jeg rigtig sige til jer. Kan man højst sygt godt. Jeg har flyttet for, siden jeg var 8 år, da jeg flyttede for mig selv. Der har levet færdigretter. Ender vi med at dø, kan man overleve det. Pandekærne smager godt, og den brændende kærlighed smager formidabel, som altid. Vi har sgu lidt mærkelig sammensætning sammen. Jeg vil give den her morgenmad her på færdigskalaen 1-5. Ad for helvede, Træsko. Hvad fanden laver du? Du skal komme op og spytte, mand. Du har koronia. 3 eller 4. Fordi konsistensen er lidt mærkeligt blandet sammen. Lad os sige en solid 3,5. Og det er ikke dårligt, det er det ikke. Det er stadigvæk over gennemsnit. Men jeg vil få spist min morgenmad heroppe. Det er fandme en sult. Jeg kan allerede mærke energien, den kommer. Det giver sgu energi. Det kan godt være, det er færdigt. Og der er mange, der ikke vil røre sådan nogle færdigretter her. Men inderst inde, så ved vi alle sammen godt. Hvem fanden har ikke lige haft tankerne om det engang? I mødet. Jeg fik lige såret. Jeg faldt i søvn på sofaen efter den der gedigende morgenmad der. Den var lige noget, der satte sig lige hårdt. Så jeg har ikke været nede at handle noget som helst, snack eller noget som helst, men jeg har den her liggende her. En dansk bøf med stegte bløløg, sovs og kartofler. Så den vil jeg lige få til middagsmad. Fuck, det ser næste lige, mand. Kartofler, det giver ikke rigtigt at have sådan noget her, fordi så de bare enten været bløde siden sidste år, eller så er de hårde. Jeg anretter lige sådan. Her er min middagsmad. En bøf med et par løg. Nej, Træsko, for helvede, det er færdigret, du. Det. Kan du ikke lide? Det er fandme varmt. Fuck, det smager mærkeligt. Jeg prøver lige at smage på sovsen i sig selv. Nej, det er sovsen, der smager sygt mærkeligt. Fuck, den smager. Sovsen er virkelig kogeren. Der er ikke rigtig noget sovsekonsistens. Lad os prøve bøffen her. Jeg tænkte, at det ville være meget mindre kød. Den minder faktisk om en bøf. Måske en bøf, der har ligget udenfor rimelig længe. Så den er, jeg føler overhovedet ikke, den er varm. Jeg har givet den 9 minutter, som der står. Sovsen er brændende varm. Forestil jer, at jeg har lavet en bøf. Fryser den ned, fryser den op, så lige giver den et halvt sekund i mikroovnen. Det smager sådan. Det her er nok den dårligste
færdigret, vi har haft indtil videre. På færdigskalaen, der giver den en 2'er. Jeg vil sagtens kunne æde det. Jeg vil ikke æde det, men jeg kunne godt. Og jeg skal 100% have noget, inden jeg skal have aftensmad nu, for det her det bliver fandme ikke med i dag. Det er jo dyrt, den her engangsmad her, så jeg skal lige have den her pansa, jeg kan få. Prøv at tage lidt mere. Det er jo ikke gratis at lave sådan nogle vitser, det er det ikke. Og derfor så skal I op og ind og kasper.my til at købe merch. Læg ned i beskrivelsen og støt mig, så jeg kan få mere færdigretter. Jeg har været nede og få købt noget mere ind til aftensmad og sådan noget. Så var jeg lige en lille snacker her. Jeg fandt med de her snackpots, som jeg har lavet video med før. Men jeg tror ikke dengang, at de havde det her Ayabita her. Det havde de ikke dengang, jeg lavede video med det. Så tænker jeg, det kunne jeg lige tage som en lille snacker. Så jeg har den fået de her 5 minutter her. It's Thijs Kajs, der er filming right now. Thijs Kajs, this is a snackpot. Det er som en drengrøv, where you put water in, hot water, for heaven and warm. I have made videos with this before, but I have never smacked this chibaba. Eller chibab. Is that something down from your country? Jeg tror, den er rimelig varm endnu, så rip min tunge den lidt. Snackpot, de er bare syge drengrøv. Det eneste er, du skal lige varme noget vand, så det kan godt være lidt svært, i stedet for bare at putte det i mikroovnen, men det er stadigvæk noget færdig radio. Der er lidt chili i. Der er something chili in. Der er chili in. Ja, jeg ser lige bare mave nu, fordi det er rimelig varmt, og jeg kunne se, der stod noget med hot herude på. Der er chili in. Man kan lige frem se chiliplanterne i. Drengbrøv. På en færdig skala fra 1 til 5. Jeg synes faktisk, at det er bedre end morgenmagen. Det var brændt den kærlighed, det er svært. Jeg giver den en 4. Fuck det, drengrøm. Det har godt smag. Måske er det fordi, jeg ikke ved, hvordan det her ciabatta det skal smage. Men det smager bare af noget tomat og sådan noget. Og jeg har overlevet indtil videre. Næste ret, det er jo nok aftensmagen. It's hot. For helvede. Thijs Kajs, it's really hot this one. Nu er det egentlig blevet aften, og det er tid til, at jeg skal lave noget aftensmad. Tidligere der købte jeg de her cheeseburger. Det tænker jeg, det lød meget foran, de skal bare lige ind i mikroovnen i 10 sekunder. Eller så købte jeg sådan en multi-chain, en lasagne bolognese. For hvis der er noget, der er drengerøv, så er det kraftigt med lasagne, og især færdiglavet lasagne. Og så tænker jeg, at vi skal blande det sammen til en god, lækker, dejlig lasagne bolognese cheeseburger. Jeg fatter det ikke. Enten 25 minutter i ovnen, eller 6 minutter i mikroovnen. Hvem heldigvis vælger at bruge 20 minutter mere på at putte det i ovnen, så skulle det meget hurtigt bare putte det i mikroovnen. Så kan det godt være, at du risikerer at få kræft og alt muligt på grund af alle de bølger, den fyrer af. Men det er lige meget, du har sparet 20 minutter. Det der lasagne, det der ser sataneme bad. For satan, den er varm, den bolle. Det ser sataneme bad skue, mand, det gør. Det her, det er godt nok den mest kogende lasagne, jeg nogensinde har set. Jeg ved ikke, om det skal lige en mayonnaise-sauce det her, eller om det skal lige en tyresæd. Men jeg tænker lige, inden vi blander det sammen, så prøv lige at tage en bid af hver, bare lige for at smage, hvordan det smager. Så det er meget gummiagtigt. De er så kedelige i hele verden, de burger her. Lige så godt kunne jeg have sådan en cheeseburger, fordi det her bolden smager gummi. Men det er det, jeg tænker, jeg kunne piffe op med lasagnen her. Færdig point, der får burgeren. Træsko, kan du gå ned i dit møgdyr? 2. Det er mest smadret, jeg nogensinde har prøvet det her. Det smager på ingen måde af lasagne. Det smager af pizzasauce. Og så de der plader imellem, det ved jeg ikke rigtig hvad er. Det smager af pastaplader. Og osten ovenpå er det mest korn, jeg har prøvet i hele mit liv. I færdig points, der giver jeg den her en 3'er. Men nu vil jeg lige kreere mit aftensmad. Tag det her, så lige tag noget. Prøv at overveje, hvor gummi det er. Hvorfor skal alt færdigret være så gummiagtigt? Sådan der. Så nu vil jeg lige prøve at smage min aftensmad her, om det er noget, der er langokendt. Pæft, det er godt, man. Det man siger, minus og minus, det giver plus. Tejs, is minus, minus, det er plus. Jeg skal nok få det ned, men det smager faktisk lidt pis, nu når jeg lige har smagt på det. Det er meget svært at sluge. Det er det værste lasagne, jeg nogensinde har smagt i mit liv. Det kan godt være, for jeg kan gå med i sengen. For det skal jeg ikke. Jeg kan ikke sove på tomme mave. Så tisser jeg i sengen. Det gør jeg. Og nogle gange noget lort. Jeg tænker, at jeg muligvis lige skal have en natsnakker, inden jeg går i seng. Så det her ost her, jeg gør. Det smager seriøst at sidde. Og jeg har muligvis smagt det før.
It was only one something I said to look cool. I haven't tasted semen, type guys. Jeg tager lige et par bidder mere af det her, så smager jeg resten ud. Det smager så ikke bare af lokumsrens, det her. Ej, det smager dårligt. Jeg kan det ikke. I can't not anymore, type guys. Please stop filming me right now in this pinky situation. Stop filming now, it's pinligt. Nu skal jeg være ærlig. Jeg filmer det her lige efter, jeg har indtaget Dan der. Det var satanem med noget lort, og det var ikke fordi, jeg blandede det sammen. Det var det bare ved især. Og nu vil jeg lige være på den sikre side, og så tager jeg lige sådan en nuttles her. Fandt mig altid. Det er altid sikkert. Det smager godt lige meget, om det er med høns, eller om det er med... jeg ved ikke, hvad der mere er med. Så er der nat med. Den lugter lidt af brudt, den her. Det lugter lidt af brudt, men det er nogle gange et godt tegn, når det er sådan noget færdigret der. Det er sådan, når man lugter brudt, så kommer det til at få en rigtig smag af noget. Jeg har spist mange færdigretter. Kæft, det lugter brudt, mand. Det skal ikke være nogen løgn. Sådan nogle bokse her, dem har jeg altså fået et par gange før. Jeg tror ikke, jeg er den eneste derude, der har fået sådan en boks her. Skriv lige flyt ned i kommentaren, hvis I har fået sådan en boks her før. Have you ever tasted a box like this, tight guys? Ja, hun kan ikke høre noget, det glemmer jeg altid. Glemmer jeg altid, hun er døv. Ja, vi må så lige rundt. Prøv at fejle mig ned. Nej, fejle mig. Nu skal den lige køle lidt af, ellers så brænder jeg sgu hele min mavesæk op. Inden jeg smager på den her bedømmer, så vil jeg sige tak, fordi I så med på den her video her. Jeg overlevede kraftedeme på færdigretter. Skriv en kommentar dernede, hvad jeg kan lave min næste video, og så kan I komme op ligesom ham her. Hvis I går ned og trykker på den blå knap, der her bliv medlem, så kan I komme op ligesom ham her, og så støtter I kanalen med en lille 20 eller hvad nu I har lyst til. Hvis I har lyst til at have noget rigtig fedt tøj på, I kan bære med nede i børnehaven eller sådan noget, så kan I købe den her merch her. Der er link nede i beskrivelsen, kasper.myt. Jeres forældre har lige fået børnepenge, så I kan lige gå ind og tjekke dem om det. Har du måske også en rimelig savt at sige. Nå, gå ind og tjek jeres forældre, om I ikke må få noget spørg cap merch. Så jeg kan få noget andet på færdigret hele tiden. For satan, det var det. Jeg giver det allerede 5 på færdig, på færdigskalaen. Åh, for satan, tight guys, shut off. Tight guys, turn off the fucking hot, man.